Okay, hej og velkommen til Moskva igen. Nu er vi her igen en uge efter. Og her er vores ovn, som vi skal udvende jern fra. Vi hælder 1 kilo trækul op i en lille vægt. Derefter hælder vi det i ovnen. Derefter kommer vi 1 kilo jernmalm på. 1 kilo trækul plus 1 kilo jernmalm er lige med 1 sats. Efter et sats skal der tømmes slange. Mads hakker i lerfaden, så der kommer et lille hul, så slangen kan komme ud. Det er så det orange, du kan se der. Vi kommer de her sats på 10 gange med cirka 15 minutters mellemrum. Nu er det tid til at få jernklumpen ud. Mads han løsner jernklumpen ned i ovnen, så vi kan få den ud. Og det der sker her, det er, at vi får hakket den her lerplade i stykker, som vi byggede ind i ovnen. Det gør vi, fordi at jernet ligger i bunden af ovnen, så vi kan ikke få det ud fra oven. Så tager vi det og hakker den her plade i stykker, så vi kan få det ud dernede i stedet for. Så kommer vi med en kæmpe tang og tager den her tunge jernklump ud. Det får vi hjælp til at masse. Ja, det er så vores jern, der ligger der 2 kilo tung og glohed. Vi lærte en masse og håber, I kan bruge det til noget.